Jeg elsker at få indflydelse, skabe resultater og i det hele taget ikke spilde tiden. Det er heldigvis sket mange gange, så her er bare et lille udsnit. Vi har fået et EU-klimaråd, fordi det lykkedes mig at overbevise EPP om, at det var en god idé. Og fordi EPP gad kæmpe for det hele vejen til EU's første klimalov blev født i 2020. Vi får meget mere energieffektivitet i fremtiden, fordi jeg kæmpede for både højere ambitioner og en stor værktøjskasse af instrumenter, som de enkelte EU-lande kan vælge at bruge, som det fungerer bedst for dem. Det giver mere lyst til at energieffektivisere, når vi i Bruxelles ikke dikterer, hvordan det præcis skal foregå i alle lande samtidig. For alle unionens lande er jo ikke ens.